Betjening af tømstenen. Der er fire betjeningsmuligheder, som vi kommer til at gennemgå. Men først og fremmest starter vi med nummer et, det er tømme siloen fra midten. En silo skal altid tømmes fra midten. Det er utrolig vigtigt og må aldrig gå på kompromis med. Måden man betjener centertømningen, det er via den inderste aksel, som er forbundet i det her tilfælde med den split, der sidder her. Og med tændt motor på tømmesystemet åbner man stille og roligt op, indtil man finder den ønskede belastning. Og det er i forhold til, at motoren ikke bliver overbelastet, der hælder kilderemmene. Og man kan med fordel have et ampermeter til koblet på sin tavle, så man kan overvåge, hvornår er det den justering er opnået. Når man har opnået den justering, kan man sætte en metalklamme rundt om her, således at næste gang man skal åbne igen, så kommer den til samme punkt. Eller man kan lave en tusstreg, så ved man, det her års afgrøde, den skulle jeg åbne hertil. Når man er færdig med centertømningen, skal man sikre sig, at den er helt tom, og det gør man ved at åbne helt op og sørge for, at centerspillet er tomt. Så lukker man stille og roligt i igen, og så går man over til den næste. Den næste, det er vores nødspil. Nødspil er ekstra udstyr at komme på de seneste par år, og giver en mulighed for, hvis centerspillet er blokeret, så har man en ekstra mulighed for nødspil. Nødspillet skal altid tømmes, inden man gør klar til resttømningen med fejestreger. Og ligesom centerspillet, så åbner man stille og roligt op, indtil man har helt tømt nødspillet og lader det stå åben. Det næste, man skal til at betjene, det er de resterende mellemspil, og de betjenes i det her tilfælde ved at sætte den sidste split i. Og igen, ligesom før, så åbner man meget forsigtigt op, og grunden til, at man skal være ekstra forsigtig med mellemspillene, er fordi, at alle mellemspillene er forbundet på én gang, så de åbner alle sammen sig op samtidig. Og igen, ligesom med før, så holder man øje med motorbelastningen, og når man er færdig med at resttømme centerspillet eller mellemspillene, så åbner man helt op for mellemspillene, løsner splitten, og så åbner man også helt op for centerspillet. Centerspillet skal stå helt åben, inden man begynder at bruge sin fejesnegl. Det er utrolig vigtigt, at centerspillet ikke er halvt åben eller trekvart åben. Det skal være fuldt åben, når man kører med sin fejesnegl. Inden man kan aktivere sin fejesnegl, så skal man slukke for tømmesystemet. Og måden man aktiverer sin fejesnegl er med det sidste forbindestang. Den løsner man padlen her, og så trækker man i aksen. Og aksen skal helst kunne trækkes ca. 10-12 cm ud. Så ved vi, at klokoblingen inde i midten, den er i indgreb. Skulle tilfældet være, at man kun kan trække forbinderaksen ud ca. 2-3 cm og ikke videre, så er det fordi kloarmene ikke kan gå i indgreb, men sidder lige ud for hinanden. Og det eneste, man er nødt til at gøre, det er at skubbe den ind, tænde og slukke for tømmesystemet og prøve en gang til, indtil man kan trække den ud de her 10-12 cm. Så ved vi, at klokoblingen er i indgreb. Inden man begynder at køre med sin fejestegl, har man forinden åbnet silodøren op og kontrolleret, at fejestejlen er fri for korn og korrekt placeret lige inde bag tømmesystemet. Og nu er du klar til at køre med din fejestejl, og den laver resttømning.